næste gang. Ja, det er sådan, jamen, det gør det nemlig. Sådan er det med cykelmotor. Well done. Vi fortsætter længere ned af. Skal det hele med. Vi er lige gang i noget filming her. Du kan bare se. Ja. Så er jeg ærgerlig. Jeg var lige ved, så der var tid til at køre til. Det var sjovt i hvert fald. Det var fedt spor. Rigtig godt. Jamen, det er sjovt. Hvad er det? Fortsæt nedad. Hej. Godt kørt. Lige meget. For helvede, jeg kan godt mærke, at jeg ikke er vant til at køre hardtail. Simpelthen smadret i røget i lænden, ikke? Og især den her, der har virkelig brug for... Og de her rødder. Ja, der har virkelig været brug for at have noget, ikke? Jamen, jeg har brug for det her. Ja, ja, men det er jo også... Ja, jeg kan godt mærke, at... Var du nye i tvivl, eller hvad? Ja, ja. Det havde lige før brændt, hvis man kunne lige komme hen i brændskolen. Så det var ikke gruset, heldigvis. Ej, det var sådan. Ja. Jeg tog lige en halv minutters tid, ikke? Inden jeg var fedt kæden på igen. Ja. Hvad med låret indeni? Ah, der er det. Det bliver nok blot mærke, men det kan køre sig. Det er rigtig dejligt sort i hovederne. Ja, det er også sort arbejde. Ja. Stejlede om med rødderne, der gik de op i 3-10 gange, kom jeg så op. Det var bare sådan, okay, det er min tegler. Men det er den eneste, jeg har gået op af. Ja. Jeg har været ude for at køre den, der har jeg kunne komme op. Men altså, det her, når der er nogen bagved, der presser og sådan noget, så... Eller hvis der er nogen foran, der lige laver et eller andet, hvor man tænker, så er man ude af den, ikke? Ja, det er lige så godt lige at komme af, altså løbe op, og så bare på igen. Det synes jeg også er fint. Det er ingen problem. Heller det. Sådan er det Hanseland. Halløj! Halle. Hvor er min kæreste? Ja. Nå, det er sort i hovedet. Ja. Man har nået at savne mig. Selvfølgelig har han det. Svaret er nej. Det er rigtigt. Man kan jo altid spørge. Det kunne være en dag, han sagde det. Ja, jeg ved, han savner mig. Det er det samme. Jeg tror, det er farligt. Michael, kan du få lidt til siden? Så du tænker forløbende.
det er ligesom sådan. Kommer ind. Ja, kom lige. Godt. Ja, ingen punkteringer denne gang. Ingen punkteringer. Ja, det var da ellers nogen fyr, der sidder der. Hold op. Det er bare om ikke at slå på den i hvert fald. Gik det godt? Ja, det, jamen jeg...